Du er imod dyr. Hvad er det handler om? Jamen, det vi kan finde på at gøre, det er, vi kan stå på et gadehjørne, eller en animal pet shop. Altså når der kommer ind de der søde, klamme, ulækre og uhygieniske svin, så springer vi frem, og så binder vi den på hale og ben og arm. Og hvad gør I så? Så tæver vi den. Hvorefter vi boller den i røven! Så klemmer vi den. Hvorfor er det så selv, Hvorfor er det så selv, du har sådan en hund der, sådan en dansk skovhund? En hund? Jeg troede, det var en kat! Jeg